Kan vi bare starte den anden sted? Jeg tror, det er lidt dumt sted, at det vil lige, det er lige at record lige på. Det er bare stykket op til, der er vokal på. Ikke nogen. Så spiller vi bare uden vokal. Lad os bare prøve igen med lidt mere energi. Lad os bare prøve igen med lidt mere energi. Ja. Ja. Kan du trykke på den? Ja. Okay. 2, 3, 4.